Så. Oliver vil nu prøve igen. Det gik ikke lige så godt sidste gang. Men han vil nu banke på. Se om der er nogen, der vil kramme denne bamse. Følg med i morgen. Nå, okay. Han banker nu. Det var godt, det var, mand. Var det ikke bare sygt lavet? Nå, okay. Ej, var det godt. Det er sygt. Den her skal vi fandme lægge ind på YouTube. Helt stort. Hun var sgu skøre, hende kællingen der, var.